op til. Nu skal vi se, om det lykkes for Zenon Plek, som skal køre i dette 18. heat, at opnå den sølvmedalje, som han rent faktisk ligger til i øjeblikket. Zenon Plek, der i dette heat starter med hvid hjelmfarve og ryg nummer 7 på banen ved siden af yderbanen. De har ham til venstre i øjeblikket. Han har 10 point. Ole Olsen, som jo er færdig med at køre hernede, han har 11 point. Så Zenon Pleks muligheder for at komme foran Ole Olsen er absolut store. Også når man tager i betragtning, at det er 3 forholdsvis svage kører, som Zenon Pleks skal møde i dette 18. heat, nemlig på inderbanen med rød hjelmfarve og ryg nummer 9, Alois Visbøk fra Vesttyskland, der ikke har gjort nogen god figur i dag. Det samme må man sige om Mikael Sorodskin med blå hjelmfarve og ryg nummer 2. Og heller ikke Dave Jessup med gul hjelmfarve og ryg nummer 6 har været særlig god. Zenon Plek på andenpladsen. Det er Dave Jessup og Zenon Plek, der kæmper om førstepladsen. Men Zenon Plek skulle da gerne lidt længere ned i feltet, hvis Ole skal få sølv. Jeg tror, Zenon Plek er for godt kørende her på hjemmebanen, og der går han indenom. Men angriber så igen af Dave Jessup, men Zenon Plek. Zenon Plek foran Dave Jessup. På tredjepladsen Visbøk, og på fjerdepladsen Sorodskin fra Sovjet. Zenon Plek stadig forrest. Dave Jessup på andenpladsen. Halvanden omgang tilbage. Jeg tror, at polakkerne kommer til at opleve en sølvmedalje. Zenon Plek stadigvæk på førstepladsen. Og dermed får han 3 point, hvis han holder hele vejen hjem, og så kommer han op på 13 point, kun 1 point under Major. Og altså 2 point foran Ole Olsen. Førsteplads til Zenon Plek. Og dermed 3 point. Andenplads til Dave Jessup. Og tredjeplads til Mikael Sorodskin.